Først skal hun smøre. Everybody fucking saw me falling with the bike, right? En Martin Lewis dealer. Altså jeg kan lige så godt sige, hvis Patrick kan komme igennem det her uden problemer. Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlog. What is up, all you sexy motherfuckers? Welcome to en ny dag her på vloggen. Og det er endnu en af de der living in the rich lifestyle of the famous YouTube creators dag. Vi skal nemlig på losseren og tømme traileren, og det skal vi af to grunde. Et, for at vi kan køre ned til Flækgård, som Daniel kalder det. Flækgård. Er det ikke Flækgård? Flækgård. Flækgård. Hvad hedder det? Og hente træpiller. Og så skal traileren holdes tom indtil på søndag, fordi der skal vi ud på Mission Flaskepanden. Så vi har været nødt til, det er sådan indkørslen er indrettet her, så er vi nødt til at køre transporteren ud, for at traileren den kan komme ud, fordi den så skal imellem Tidien og transporteren herovre. I dag kører vi afsted i Mondeoen, og så skal en eller anden bil afsted, det ved jeg ikke, det trækker sikkert i langdrag for Patrick og Daniel at finde ud af det. Og som I kan se, så har vi lavet Tidie parkering heroppe i bunden med vores Mini Tidie og vores C4 Tidie. De holder sig sødt her og spreder god karma. Standard i Japan Racing bruger, så ved man, at nogle af dem er lidt uheldige i lakeringen. De er meget, meget tynde i lakken, og det er J11'erne slemme til. Så det betyder, når man først har kørt to sæsoner på dem, som jeg har, så begynder tynden inden bagerst i den for eksempel at være, jeg vil ikke kalde det hvid, men i hvert fald en lys grå, lys koksgrå måske, fordi at lakken simpelthen slider af på dem, fordi de bare ikke er lakeret dybt nok. Så enten, så skal vi bare køre med dem, som de er, og siger, fuck det, de er stadig sort, ish. Eller også så skal vi male dem piano black, altså friske dem op, renovere dem og hvad hedder det, få dem pulverlakeret, for det ved vi holder. Eller også så skal vi, tredje mulighed som er, indfarve dem i bilens farve. Og det er fucking både, for det er rigtig meget neongrøn på et sted, men det er fandme også et statement. Så jeg er meget i tvivl om vi skal gøre det ene eller det andet, så vi har faktisk lavet en afstemning ind på vores Instagram profil, hvor I kan bestemme det. Det gør mig også lidt nervøs, men det er sådan det bliver. Og der er lavet aftaler med Iron Powder Coating om, at hvad end udfald bliver, så er det det, vi gør. Så nu vil jeg lige overlade kameraet til en eller anden, fordi jeg skal lige have transporteren tilbage, Mondeoen frem, traileren på, og så kan Daniel og Patrick stå og slås i mellemtiden om, hvad nummer to bil, vi tager med, bliver. Så det lader vi lige Simone filme det her, og så kan han gå derover, så kan de løse det. Fri for at gøre. Så Daniel vandt. Fri for at lide bilen. Det vil ikke køre lige bilen. Jeg kommer over på slåsen nu. Han har sagt fri for at køre, så sagde jeg fri for, at det er min bil. Så nu bliver det elskuer. Perfekt. Og jeg har sat dem til opladning. Så ja, ja. Det er... Men det han vil jo ikke køre jo. Hvad? Så han skal jo sidde bagpå. Han skal sidde bagpå. Ja, for han vil ikke køre. Ja, det kan godt lige blive at presse den, Jungs. Sådan ren, ren og skær vægtmæssigt. Og en lille anbefaling. Husk arbejdsansker. Vi er ankommet til losseren, AK genbrugspladsen, AK our home away from home, AK sted, hvor traileren bliver tømt. Hva? Er det første gang, du er her? Ja. Hvad fanden har du boet i det hus så lang tid, uden at have været på genbrugspladsen? Men så skal du jo have indvielsen, som er, at du skal tømme hele lortet selv. Nå, fedt. Har du været nede og hente træpiller før? Hvad? Nej. Åh, kæft! Jamen altså, så skal du fylde hele traileren selv jo. Har du stadig strandstolen i bilen? Fordi, ja. Jeg har kun fået æren af at klippe det hver gang. Nå, sidst jeg klippede noget herude fra, det var ligesom, der var en anden sort mand, der kunne komme løbende sådan her. Og så kastede det eller andet. Og til gengæld ramt. Ja, ja. Nå, men Patrick, så lad mig lige hurtigt sætte dig ind i tingene. Fordi vi har video på. Små brandbar. Ja. Ej, ikke helt. Fordi vi har video på, så gør vi selvfølgelig tingene helt rigtigt i dag. Og det er faktisk, at vi skal tage alle sodavandskasser, og så har du plastik i de, i de orange derovre. Ja. Hvad hedder, der skal det her i, og det her det er pap, som er lige fremme der. Så det sorterer vi bare lige over. Oh. Nu rører jeg støttehjulene sgu ud.
Nu er det sgu morgen. Til støttehjulet. Nu kan Daniel. Prøv lige se. Endelig kan Daniel. Så tømmer Daniel lige ud af dåsen. Det er sgu da for turen. Det er kun halvdelen. Nå. Vi går lige traileren ren for smus, inden vi skal, nå ja, hen trappeller. Ej, husk alle sammen at gå ind og følge vores sponsor. Støt dem i det, de gør, fordi de støtter også det, vi gør. Det er meget vigtigt, at man gør det, sådan at de føler, at det var en klog beslutning at indgå samarbejde med Team Loud & Proud, som det jo selvfølgelig er. Nå, nu skal I se. Nu skal vi køre. I går ved hvor længe, og I skal bare læne jer tilbage og sidde der og ikke gøre en skid andet, når jeg lige gør sådan her. Hvor skal vi passe? Skal jeg have pulse? Nå, så du kylder ud alligevel. Som sagt, så. Patrick altså, var altså, jeg tager af, at jeg ikke kunne spise 800 gram snitsel i går, så... Og det er jo mere alt. Her er det 800 gram pølse. Der er jo ikke ærter og... Ej, det er 400 gram pølse. Eller ja, ja hvis der er to, så er det selvfølgelig 800. Det er jo meter pølse. Ja. Jamen, det er fint. Jeg tager to, så. Okay, så her kommer aftalen til vloggen. Patrick, i første omgang køber Patrick en meter pølse. Ja. Det vil sige, det er to XXL currywurst. Ja. Hvis han spiser hele pisset, så tager jeg regningen. Ja. Og hvis ikke han gør, så tager han selv. Ja. Perfekt. Skal jeg hjælpe dig med at bestille? Det må du gerne. Jeg tror, hun kunne tage en tysk. Ja, ja. Det må du gerne. Ja, okay. Vi er der, hvor at, jeg gik op. Patrick, som de fleste, der følger kanalen ved, taler cirka dansk. Jeg er ikke sikker på, at han kommunikerer med nordjyder. Altså Patrick, det er sådan som om, han kalder ikke én ting, ingen skid anden. Ingen engelsk, ingen tysk, intet. Så jeg er lige bestilt for Patrick, og da jeg sagde til hende, jeg vil gerne zweimal XXL Kaiwurst haben, der gjorde hun sådan her. Oh. Så Patrick har, mit bud vil være, at han har bestilt 1 meter pølse. Han har i hvert fald bestilt 800 gram pølse med trimmings. Så det er eddermame spændt på at se, om han spiser op. Men ja, vedmålet er, hvis han spiser op, så betaler jeg, hvis ikke han godt betaler han selv. Og den kost, to af dem koster altså 40 er med sodavand. 40,50 euro. Så det er jo altså, det kræfter mange penge. Det er 300 euro. Så Patrick skal lige nu spise for 300 kroner pølse. Oh, shit. Nå, men det finder vi ud af, om han kan eller ikke kan. Altså jeg kan lige så godt sige, hvis Patrick han kommer igennem det her uden problemer, så er han nødt til at oprette en Grindr-profil, fordi så kan han tage pølse som ingen anden. Så er det jo lige før, at jeg kan tage mere pølse end Teddy, han kan. Ja, og Teddy han gæder med hans lune pølse. Nå, jamen vi ser lige, hvad der sker, når at, der dukker noget mad op. Jeg ved godt, det er lidt sent at begynde at stille krav nu, vi skal lige være enige om, det er ikke sådan noget, at vi sidder her til overmorgen. Altså fair nok, du ikke skal spise det på 20 minutter. Thank you. Du ikke skal spise det på 20 minutter, men vi skal heller ikke sidde her til... Her er sådan en varm på frøer, mand. Den første portion, synes jeg, er ved at være glædet lidt for let ned for Patrick. Skulle jeg helst fra min bankrådgiver også sige. Sådan er det, dræberen. Det tror jeg. Ja, det er meget stivelse. Slik tallerkenen er ren også, Patrick. Men de har fået lidt for meget, de her pølser her. Har de? Ja, de er lidt brændte sådan. Altså forbrændte. Jeg kunne informere om, det var sådan nogle pølser. Brændte pølser. Det ser da bedre ud. For det vidste jeg da. Problemet er, jamen det gør den anden også. Det er, om man vender den om. Nu skal vi se, hvis vi vender den om igen. Så ser det ikke så slemt ud. Jeg tror bare, jeg stopper her. Gør du det? Ja. Fordi du er mæt, eller fordi det er skrald? Eller en kombination? Altså, det er sådan lidt, du ved, jeg er egentlig mæt. Men du ved, så med brændt pølse og sådan nogle halvrå kolde pomfritter, man får det ind i munden, det er bare sådan helt. Ja. Så det er sådan, du ved, en kombi lidt af det hele. Så Simone, så er der frenzy. Ej, det synes jeg nu. Ja,
stopper sidst. Nu stopper næste. Så du giver den pomfrit, der den er halvrå pomfrit. Jeg tager lige den halvrå pomfrit af spæsen. Nu skal jeg konditionere den plejer fandme være i orden. Har noget for. Jeg synes ikke, det jeg lige fik, var i hvert fald ikke brændt. Men jeg kan godt se, at det der det brændt. Men... En tur til Stigonia. Jeg lover dig. Der skal du mønne dig, Simone. Ja. Det er food porn direkte ned i svælget. Både Stigonia, og så det første sted, vi var. Nå, jamen status blev, som I så, at Patrick han nok har inhaleret noget, der minder om i hvert fald 70-75 cm pølse. Men så var der sådan lidt en kombination af en overristet pølse, det er jo for eksempel sådan, jeg er født. Og hvad hedder det? Patrick, nok over hans mæthed. Det er meget mad. Det indrømmer jeg blank, at det var, altså du ved, at det var en kombi. Ja. Men jeg tror, altså du ved, havde det ikke været halv ro på en fritter og en Martin Lewis dealer, så havde jeg sgu nok godt kunne sluge den. Den var som man siger. Det er sjovt, Simone har sagt det samme til mig flere gange, du ved. Havde det nu bare været en hvid dealer, så havde jeg sgu også slugt den. Kan man få fisk på brillen derovre, eller hvad? Så det er et rigtig godt sted at få fisk på brillen. Jeg ser bare, at det står åben. Dem, som ved det, de ved det. Jeg har ikke briller, mand. Vi dropper at køre over for fisk på brillen, og i stedet for så kører vi herover på den anden side til Harrisle, hvor at Flækgård, som Daniel kalder det, ligger. Og der skal vi ikke over have fisk på brillen, vi skal tværtimod over og hente træpiller. At have sved på panden og hente træpiller læsset i Los Trailers. Så lean the fuck back, og here we fucking go. Nå, ankommet til Flækgård Harrisle, og vi skal lige ind og fylde indkøbsvognen op først. Og det har vi fundet ud af hernede. Det skal man ikke filme. Det gider de sgu ikke have. Så der lader vi den sgu lige ligge. Og så bagefter derover til Click and Collect og hente træpiller. Ja tak. At der er én, der har så dårligt, eller der er mange i Næstved, der fucking kan drikke det lort. Det er simpelthen for sindssygt. Jeg kan slet ikke være i det, kan jeg mærke. På et tidspunkt, der havde Tony, jeg tror det var tre paller, han havde stående hjemme i sit soveværelse. Målbær. I hans soveværelse? Ja. Vi har jo ikke et så stort et lager, så vi kan have tre paller underbær stående på. Han har jo simpelthen nødt til at bestille så mange underbær hjem, at han måtte lave, hvad fanden gør jeg af dem, ind i mit soveværelse. Det var fordi, han havde fået så godt et tilbud, så det var bare, så går han lige så godt bare bestille tre paller hjem. De har haft et regnskabsår, hvor de har klasket over 1 million kroner igennem kun på underbær. Ja. Hold kæft, hvor er det vildt, mand. Prøv at forestille dig at tjene 1 million på underbær. Jeg er helt, jeg er helt blown away lige nu. Helt. Jeg tror, han må være blevet fordelskumpen nummer. Flere folk, end vi plejer, men derfor forventer vi stadigvæk at lave en bedre tid. Det giver lidt sig selv. Og uret starter om 3, 2, 1, go! Træpiller plus proviant, Deutschland. Slut færdig, Flækgård, Click and Collect, kæmpe, kæmpe skud. Så ikke mere snak herfra, nu skal vi tilbage til Danmark, og det skal I også om 3, 2, 1. Back home, og vi har læsset af, eller vi har byttet rundt, fordi vi har smidt træpiller af. De er alle sammen læsset nu. Aflæsset, kald det hvad du vil. Og så har vi fyldt traileren med stålfælge, fordi de skal op til vores main man, den eneste ene, man kører stålfælge op til, og det er Kent Damgaard, som bredsvejser stålfælde for os. Det er ham, der står bag mesterværker, som det I ser lige her. Nå, men det var sgu egentlig bare det for nu, tror jeg. Vi har fået tømt bilerne, og alt er rykket ind og på plads, og træpiller, pislort og alt muligt, så lad os bare sige tak for nu. Og nu ved vi alle sammen, at godt nok er Patrick lidt en bøse, men han kan ikke klare en meterpøls. Så bøse er han ikke. Det er bare det. Jeg ved ikke, hvad fanden det næste, I skal se er. Det ved I om 3, 2, 1. What is up, you sexy motherfuckers? Velkommen til en ny dag her på vores hverdagsvlog. Og det er igen bare noget af...
Ja, den kedelige hverdag, som er Team Loud and Proud, det er kraftedeme ikke, fordi at der nødvendigvis sker super meget altid. Og i dag er også bare en af de dage, hvor at jeg lige giver jer lidt indsigt i nogle af de ting, som er en del af at drive den butik her. Og blandt andet, nu har jeg egentlig snydt lidt, fordi at, så var jeg lige på apoteket og sådan noget der, men det er sgu ikke nogen, der gider. Men nå, en vigtig del af det, det er, at nogle gange så bestiller I klistermærker. Så nu forklarer jeg lige lidt om, hvordan vores forretningsmodel er indrettet. Vi har det, der kaldes print on demand. Det er vores hjemmeside. Det er en virksomhed, som varetager alle vores ordre. Vi designer ordrene inde ved dem, og så siger, at det er sådan en YSMF-uge skal se ud. Og så siger de, fint nok, og det er godkendt, og så ryger den, uploader vi den til vores hjemmeside, og når I så går ind og bestiller sådan en uge her, så går ordren til dem, som de så broderer, 3D, puff broderer, og så sender de den direkte til jer. Det kaldes print on demand. Vi ser aldrig nogensinde varen, anden at vi selvfølgelig tager nogle stikprøvetests og sikrer, at tingene stadigvæk er, som de skal være i ny og næ. Så har vi nogle enkelte produkter på lager. Det er det, der ikke er størrelsesbetonet. Det vil sige, sådan noget som huer, kasketter og sådan noget, har vi på lager derhjemme, fordi så kan vi tage det med til træf og lige sælge lidt ud af det der. Udover det, så har vi alle vores klistermærker. Dem får vi produceret hos en rigtig god samarbejdspartner, og dem har vi så på lager derhjemme. Det vil sige, at sidder I derude og skal have nogle klistermærker med Team Loud and Proud, med YSMF, med DFGN, så skal I faktisk kun, eller skal, men så kan I kontakte os på, Instagram, på loudandproud.dk Instagram. Og så sælger vi dem til jer den vej, og det vil sige, at vi sender dem ud til jer. Selvfølgelig kan I også møde os til træf og købe dem der, men ellers så sender vi dem ud til jer. Og en del af at sende det ud til jer, det er, at så skal vi have noget emballage på det, der gør, at klistermærkerne ikke bliver krøllet, ødelagt. Andre har en tendens til måske at sende det ud i papirskuverter og sådan noget der, men vi har bare alt for mange gange selv fået klistermærker, hvis vi har bestilt noget via eBay eller et eller andet gøjl, og så får man et klistermærke ind, der bare har været krøllet og alt muligt, og du kan bare ikke få det rettet ordentligt ud, når du påfører det. Derfor så går vi meget op i, at vi sender vores stickers i kasser. Fordi så er vi sikre på, at de ankommer i lige så god forsvarlig kvalitet, som vi har sendt dem. Spol frem til Jakodagen. I Kolding. Uppa. Så der har jeg lige bestilt noget mere nu, fordi vi har faktisk lige fundet ud af, at vi lige har sendt en ordentlig bestilling stickers, og dermed har vi lige brugt det sidste emballage, vi havde. Så nu skal det gå lidt stærkt. Så mig ind til Jakodagen, hen vores shit, og så er vi med videre på den, mand. Here we fucking go. I feel like I'm running circles in my brain. I kinda like it, the way you play these games, the way you make me change. Can't get ya. You tell me that you want me, but you don't wanna change. You make me question myself, I feel like I'm insane. But when we kiss, little voices. Så ramte vi Sønder Omme, en fængslende by, kan jeg huske, der stod i ved byskillet i gamle dage. Det gør der sgu ikke længere, det var ellers meget humoristisk. Lige uden for Sønder Omme, det er der, hvor vi er lige om et øjeblik, der ligger I Am Powder Coating. Så der skal vi lige læse 4 ud af 16 fælge af ud hos I Am Powder Coating, og de skal så males ligesom bilen, vi kører i. Og så er de klar til sommer, det er efter Instagram. Det er afstemning, og der har følgerne besluttet, at fældene skal indfarves i bilens farve. Så ja, ankommer til I Am Powder Coating lige om et øjeblik, og så fortsætter turen videre med endnu flere fælge. Here we fucking go. Stop. I saw you falling with the... Yeah.
Everybody fucking saw me falling with the bike, right? Look at that, you posted. Yeah, yeah. We were like, you know, you can't do content where everything is just perfect. No? Perfect, yeah. No, you have to fuck it up. Yeah, sometimes. We wanted to show that, you know, sometimes shit fucks up. Yeah, yeah. And, you know, keep it real. Because this shit is the same. Yeah. It's a bit more green, but... Yeah, it's because you keep it in the sun. This yeah, way. Yeah. I think it's the same color. It's not neon green. It's lime green. Yeah. It's like... Yeah, when the sun hits it right. Yes, yes. Yeah. Then it matches really good. In the dark, this is a bit more green. You want to take it out and yeah, yeah, check it? If it's okay. Yeah, so it'll be dusty. Is this your own or customers or...? Nothing. Oh. Yeah, it's more green. I'm a bit afraid if it's gonna look weird. You know, the car is much more yellow. Right now, yes. It looks like more yellow. Yeah, yeah, exactly. Do we have any kind of color that's more yellow? It's more like gold. Yeah, that's way too yellow. Yes. Yeah. I don't know how the fuck they look combined. You know what I'm saying? Yeah. Maybe they go a little bit yellowish. If I will put a 25% this and 75% this. Yeah. Should I make a sample? Yeah, yeah, I would love to. But then you have to come here, see it with your own eyes, because with yeah, phone that's and true. GoPro, it's... Yeah, it's nuts. Never gonna be... Yeah. Yeah, because that one is too green. My right, friend, safe. Thank you so much. I'll have see you soon. Day. Yeah, you too, man. Bye. Færdig hos I Am Powder Coating, og... Ja, det er fandme, som jeg egentlig desværre har frygtet, så er det sådan lidt et sats med det her med at indfarve de fælge der til den her Mondeo, fordi at farven på Mondeos foliering er ultra speciel. Og han havde faktisk en herrefed neongrøn farve der. Den er bare ikke helt, den er mere grøn, neongrøn, end den som rappen her er, fordi at den her, den er så neon gullig. Grøn. Nu skal vi videre til ud imod Julesminde, ud til Kent Damgaard, som bredbygger stålfælge. Der skal vi lige læse de resterende 12 stålfælge af. Der er som sagt 8 til BMW-projektet, og så er der 4 til Alma. Så glæder jeg til. Jeg gætter på, igen nu skal eddermame passe på, hvad jeg siger her, men satset, og hør rigtig godt efter, hvad jeg siger her, satset er, at begge biler står som de skal, det vil sige både i 46'eren og Alma, ja, og for den sags skyld også Mondeoen, til Astina Mega Meet 2024 i starten maj. Det er lidt den deadline, vi går efter, men igen, BMW-projektet er et gigantprojekt, så fingers crossed for, at det kommer til at gå op i en højere enhed. Den tager vi sgu lige derfra, når det er. Men den glæder jeg mig i hvert fald til at fucking vise jer. Og jeg ved, Peter glæder sig til at vise Alma, som får nogle rigtig brede 16-tommer sko på. Det kommer til at se fucking hård ud. Nå, som sagt, videre til Julesminde. Vi ses! Og med det, velkommen til... Jeg ved faktisk ikke, hvor fanden vi er henne. Vi er i hvert fald ude imod Julesminde et eller andet sted. Det her, det er The Garage of Kent Damgaard, og der skal der så lige læses en ordentlig portion fælde af. Jeg har lige fået fat i en makker, som jeg har købt nogle dæk af i Vejle, mener jeg, det er. Fordi at da vi pillede dækkene af de her Mondeo sommerfælde, fandt vi ud af, at to af dem måske var sådan lidt, kan det gå, går det? Ikke mønstermæssigt, men det er det, der er problem ved at få sin dæk skiftet hos en dækmand. Det er, at Peter han kan lige finde ud af at mærke sådan lidt, og så siger han, at det her det er ikke super godt, de kan risikere at springe en eller anden gang. Og så er jeg sådan lidt, når man tog ud med dem, så køber vi to nye. Og mig har fået fat i, og han har skaffet mig to nye dæk, som skal jeg nok også lige hente på vej tilbage. Lige nu skal jeg lige have tømt traileren, hvad hedder det her, sådan at Kent han har noget at gå i gang med at lege med. Så det gør vi lige nu. Så er der læsset,
dæk, eller det er det overhovedet ikke. Så er der læsset fælge af, og vi kan bevæge os videre igen. Og nu går turen ud for at hente dæk. Men altså, det her det er en del af at forberede sig til sæsonstart og stå klart, og alle vores maskiner skal stå skarp, og ja, så skal man sgu lige lidt rundt omkring og trække lidt på gode samarbejdspartnere. Så ja, yeah, here we go. Så er der hentet dæk hos RK Dæk Service, her lige uden for Vejle, ude i, hedder det Lindved, eller hvad fanden det hedder. Super cool herude. RK Service. Det er der, vi køber vores Lancel til Mondeoen, og prøv at, det er billige dæk, men det kører kraftedme. Det arbejder ganske fint. Så det kan anbefales. Nå, jamen, jeg må læse dæk af, og ja, så det skulle vist også ved at være en dag. Fedt, I følger med. Tak for det, og ked af, det ikke er mere action-præget, men altså, der er jo også noget, der hedder en hverdag. Det kender I nok. Oh yeah! Mads og Martin op i den her! Så det vi skal, det er, at vi bare skal ind og være unge sammen med de unge! Vi skal ind og overraske Patrick, han står bag pulten og bare spytter de der musik ud, mand! Det bliver så vildt, mand! Nej, vi Patrick endte at spille på Tordenskjold. Tordenskjold. Og jeg havde jo sagt, at jeg nok skulle komme med ind og høre det også. Han blev også sådan lidt, da jeg bare blev liggende på sofaen, da han tog med om dagen. Men sådan, jeg kører nu. Okay, vi ses. Ja, men det er også fordi, du kommer også bare med den her, men det samme, han nævnte det. Ja. Og det fuck, det skal vi. Der havde jeg var længe i gang med at planlægge, at vi skulle tage rum på. Så kommer Mads, og du ved, jeg har været sådan, du ved, alle skal bare lade som om, at de knap nok vidste, han skulle spille i dag. Og med det samme, det blev en så masse sådan, fedt, jeg tager med, mand! Hvor jeg sådan, fordi det havde jeg jo lovet ham sidst. Ja, ja, altså. Og jeg er så lidt, det. Så måtte jeg lige have fat i Mads, og være så lidt, tog det ben ned. Bro, vi kører lige lidt ned i entusiasme. Vi vil gerne have Patrick ikke tror, at vi overhovedet er interesseret i det her. Altså, forstår mig ret. Det er også mange år siden, jeg måske var interesseret i at rende på Tordenskjold, men jeg kan rigtig godt lide Patrick. Vi bakker op om vores marker. Ja, vi bakker op om vores marker. Du ved, så Mads må lige tone den lidt ned, og det er sådan lidt fejt, fordi det er lidt ligesom at have forspil og lave en. Nå, nu vil du penetrere. Ja, ja, det bliver ikke i dag. Nå, men indtil videre har Mads præsteret og gør sig upopulær hos ca. 88% af alle dem, der sidder og ser den intro her. Så det starter godt. Hvorfor? Kan I ikke godt lide min intro? Det må I lige smide i kommentarfeltet. Thumbs up eller thumbs down? Så Modtaget. Nå! Jamen, det næste I ser, det er Martin, der står med den her, og vi bare retter hen mod Patrick og bare råber, vi er din største fan! Donald Andersen. Hvor er vi? Hvad skal der ja, den her dag. Fredag den... Er vi live? 10. Prøv at mærke, den er helt stil. Jo! Lapper! Prøv at komme her! Men det sjove det hele er, jeg er cirka 5 genstrede inden for at blive pædofil. Vi har forresten lige inviteret vores marker med ud. Ja. Du har bord derinde og alt muligt. Jeg har sådan lidt. Prøv at, vi skal ud og se, hvad biler I kørte i dag. Det er vigtigere. Biler, det er sgu det vigtigere, end at være i byen. Ja, jeg er fandme enig. Jamen, dagens ret står på noget farverig Almere. Og så er det vores nye mini titty. Og så holder Laura lige i fucking Lucifer Lupolen derovre, mand. Nej. Så ja, det er øko-bybilerne. Vi har nu været på Tordenskjold. Ej, det var fedt. Det var fucking hyggeligt. Men som mig og Peter snakker om, enten var vi 5 drinks for 1 år, og ellers var vi 5 år for gamle, jo. Det var oplevelser. Tak til Patrick for tunerne. Yes. Det kunne et eller andet.
holde øje med næste gang, han spiller på tårnen og gå ind og sige, hvad så, DJ Patrick? Patrick! Men vi vil bare skride. Ja, vi vil køre. Kan I hygge jer, mand, og vi ses på den næste. Det kan vi det. Det er din hverdagsvlog. Ja, det er en hverdagsvlog, så det kan være, der nok et eller andet. Der kommer nok et eller andet bagefter. Det kan være, Martin den får kameraet frem i aften, når han hører Lene skrige, fordi jeg kravler over på hende. Vi ses lige om lidt, Lene. Og Martin kan lige sætte klippet ind, hvor jeg springer på hende nu. Så nej, jeg snakker op for ordentligt. Så nu vil vi køre hjem og putte sove. Vi skal alt muligt i morgen. Godt og langt er, at I skal huske, at I kan gå ind på Team Loud & Proud's YouTube-kanal og deltage i konkurrencen om at vinde. Der er et fucking... Et kørekort, mand. Prøv lige at tænke over det. Du kan vinde et 18.500 kroner kørekort. Ja. Er det ikke dumt? Nej, det er da bare at sætte i gang. Det er kan det man, kan man få pengene i returen, eller? Det kunne også være lidt fedt, man vandt det, og så bare ligesom sagde, jamen, jeg må få det om 2,5 år, må jeg ringe tilbage. Så. Og der skal vi alle sammen lige huske, rigtige venner vinder hinandens kørekort. Så. Klassisk joke. Så det skal vi lige huske. Når, lige når du skal trække en vinder, ikke? Ja, jamen det er så fint. Så ja, jamen vi ses lige om lidt. Ses, venner. Hej. Lørdag. Vi var nede på klubben i går. Eller i nat. Jeg er meget træt. Jeg er gammel. I'm too old for this shit. Men telefonen ringer. Jeg skal på havnen i Kolding. Jeg er lige ved at lave en intro. Åh, for helvede. Vil du lige tage Sony-kameraet med ned også? Jeg optager ligesom. Jeg optager! Nå, jeg prøver at lave intro. Martin er idiot. Og skal prøve at finde et eller andet Sony-kamera i det her lort. Den står der. Er der batteri i? Er der batteri i? Nå, telefonen ringer. Jeg skal på havnen i Kolding, ikke havnen i Fredericia. Fredericia? Ikke altså. Kom ind på havnen i Fredericia. Og skifte et trækhjul på en lastabiler, fordi jeg har vagt. Så jeg har sgu ansat en ny kamerafører. Hun står lige der, og hun hader at være på kamera. Så hun får lov til at filme mig lige, i dag. Vi skal lige være enige om, Lene Lykke hader ikke at være på kamera. Lene Lykke spiller, hun hader at være på kamera. Jeg skal lige til at sige, bror, jeg har set din Sony-fans. Det der kamera elsker hun. Ej, stop! Guldpæk, han har 3 voldtider foran på juicekur. Martin, hænger i bremsen. Så vi klipper lige hurtigt over til reaktionen fra Martin, når han tager første mundfuld her. Det kommer til at gøre noget godt for noget som helst, men nu prøver jeg den lige. Altså, jeg synes egentlig bare, den er ekstrem indedsigende. Så er vi kraftedeme kommet ud i servicevognen. Og jeg har fået læsset et dæk. Var lige inde og slå bilen op og kigge historikken på den. Og jeg kan se, at den side, hvor den ligesom er pommateret. Det er en måned siden, den har fået nye dæk på der. Så jeg har taget et enkelt dæk med, og så ser jeg, om den bare skal skiftes, eller om jeg måske kan lappe den på stedet, eller det finder vi lige ud af. Men fra nu af får I sgu lige min yndige assistent. Hun gider ikke være på kamera, så hende sætter vi bag kamera. Så kan hun stille alle mulige spørgsmål og komme med alle mulige wow-udbrud. Det er jeg god til. Smil nu til kameraet. Nej. Nå. Jeg lige stået op. Ja. Men om 3, 2, 1, så er vi på havnen. Så er vi fandme på havnen i Kolding! Nu skal vi ud og arbejde. Jeg satser på, at Lene hun lige laver det hele, så tager jeg mig lige en lur imens. Lene, gå lige ud og lav det hjul der. Okay, det gør jeg nu. Hvor er du? Kukuk! Vi er på havnen! Det er lørdag, og solen skinner! For satan en ordentlig basse. Ja. Hvad skal der ske, Peter? Jamen, han siger, at den er flad. Det synes jeg bare ikke, den virker til. Altså, jeg har ikke en disse forstand på det der, men det synes jeg faktisk heller ikke, den ser ud til. Så det første, vi lige kan gøre, det er, at vi tjekker, hvor meget luft der er i. Vi kan også lige prøve bare at få sjov op på den anden side. Thank you.
Og vi har den rigtige lastbil. Yes. Jo, den mangler luft. Den er på 5 bar, den skal være på 7,5. Og hvad gør vi så? Så piller vi hjulet af. Så piller vi bare hjulet af, det klarer jeg lige da. Selve jern. Oh shit. What do we do now? Og hvad gør vi så for at finde ud af det? Der sprøjter vi sæbevand ind. Ja. Prøv at se om det bobler nogle steder. Det kan du faktisk se, det gør det her. Så det vi gør, det er, at vi læser hjulet her, så kører vi ud på firmaet, så finder vi et nyt fald. Yes. Og det her, det er bare for at se, om der lige er flere steder, den er flækket. Det er lidt imponerende at se, at det bare lige kan fremvise det bare. Ja, det har faktisk også lidt at gøre med erfaring. Og nej, herinde er der ikke noget. Så snart du kigger der, så kan du se, hvordan det bobler. Ja, det kan man sagtens. Så vi kører ud og skifter, og så vender vi stærkt tilbage. Så er vi på den igen nu. Oh yeah! Lene har skiftet selv. Og jeg er bare mega god, ja. Ja, yeah. Også vi kunne en god ven til at gøre det. Skal I have hjælp, så ringer I bare 248 og kæres. Bip, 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 bip. Så må I selv gætte jer til resten. Så nu går turen tilbage. Nu skal vi på havnen. Så vi lige kan få færdiggjort det. Oh yes. Oh ja. Yeah. Kør. 911, what is your emergency? I hear shots! Okay ma'am, calm down. What kind of shots? Så det, der kommer til at ske lige om lidt, det er, at Lene Lykke, hun har bare siddet og kæftet op om, at hun skal kraftedeme nok sætte det hjul på, så det gør Lene bare. Og det gør jeg bare. Bare vent og se. Don't do the talk when you can't do the walk. Ja, så må jeg hellere gøre klar til dig, Lene. Ja. Ingen problemer. Mon ikke, jeg kan klare den her. Bare basse. Det er så fandme klart, det passer der perfekt her. Jeg finder lige nogle handsker til dig. Ja, tak.
50 kilo. Åh, oh, okay. Men tæt på. Her er din værktøj alene. Okay. Tak. Så bare sæt i gang. Hvad skal jeg gøre? Ja, du skal bare tage hjul og sætte det på, jo. Og se lige her, hvad jeg har gjort. Er det fint nok, Peter? Hvor er du dygtig, Lene. Og her kommer så, hvad der i virkeligheden egentlig skete. Ikke også, Lene? Værsgo. Først skal hun smøre os. Det kan vi nu godt lide. Og jo mere glider hun jo. Så. Da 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 da